Metoden til at bevise, at en funktion er løsning til en given differentialligning, det består af 2 dele. Den første del det er at gøre prøve, og den anden det er at vise, at hver løsning kan skrives på den pågældende måde. Og jeg vil jo så starte med at gøre prøve. Og det jeg skal vise, det er, at den lineære differentialligning af første orden, som hedder y-mærke, plus ax y er lige med b af x. Ja. Og det skal jeg jo så vise har den fuldstændige løsning, som hedder y af x lige med e opløftet i minus store af x integralet gange integralet af b af x gange e opløftet i store af x dx plus c gange e opløftet i minus af x. Og det er også, hvor c er et tal, og ax er en stamfunktion til funktionen lille, eller store ax er en stamfunktion til funktionen lille ax. Det jeg også skal vise ved at gøre prøve, det er, at der sker de samme, altså det er lige med hinanden. Og det gør jeg ved at teste, om højre siden her bliver lige med b af x. Så først skal jeg jo finde et udtryk for y-mærke, og det vil være det samme som at differentiere y af x. Og derefter skal jeg plus med ax og gange det med y, og y er det her udtryk, der skal indsættes. Når jeg starter så med at differentiere y af x for at få et udtryk for y-mærke. Man kan skrive y-mærke er lige med x, altså y-mærke af x. Og det der så skal til, det er, at her der skal der bruges en kæderegel. Og her der står der jo gange, så de her to, de skal gange sammen med produktdelen, og her er der endnu en kæderegel. Og jeg kan jo godt lige først starte med at bruge kædereglen her. Det er jo også det, man skal i produktdelen. Det siger, at det er den ydre funktion med den indre differentieret med den indre gange den indre differentieret. Så den ydre er e differentieret med den den indre ikke differentieret, stadigvæk minus ax, minus store, opløftet minus store ax, så skal det ganges med den indre, som er minus ax, minus store ax, det skal det ganges med differentieret, og da ax, store ax er en stamfunktion til lille ax, kan jeg bare skrive gange minus ax. Så skal det ganges med, altså det produktdelen, det næste led ikke differentieret, så det er bare integralet af b af x, e opløftet store af x, dx. Og det skal så plusses, altså plusses med det første led, e opløftet i minus store af x, og ganges med det næste led. Differentieret, og da der står et integraltegn her, som er det omvendte af differentiering, kan man bare jo tage og slette differential eller integraletegnet, så der kommer til at stå b af x gange e af x b af x gange ex. Så skal man lige huske det sidste led her, som også er kædereglen, som foregår på samme måde. C og så e, den ydre differentieret med den indre i sig, gange den indre differentieret, som igen bare er er minus ax. Og så er den her egentlig, ja, der skal også lige gøre et parentes der. Så er den jo egentlig differentieret, og man kan godt lige gøre noget smart noget. Og det jeg vil starte med at gøre, det er at rykke de her minus ax ud, sådan så det står forrest i ledet. Og det vil jeg gøre begge steder. Og her ved det her led, a opløftet i minus store ax gange b af x gange e opløftet i ax, der kan man jo også se, at de her potenser, de giver til sammen 0, når man bruger potensregnerreglen, og så kommer der til at stå e opløftet i 0, som er 1. Og det vil sige, at der slutligt bare kommer til at stå bx i det her led. Så alt i alt kommer det altså til at se sådan her ud. ax, store ax gange. Nej, undskyld nu. Nu bliver jeg lige lidt forvirret. Det kommer jo til at være sådan, at jeg rykker det her ud, så der kommer til at stå minus
lille ax gange e opløftet i store minus store ax gange integralet af b af x e opløftet i store ax d af x. Så det her led som sagt bliver bare til b af x plus b af x. Jeg rykker minus ax ud, minus ax c gange e minus, eller opløftet i store minus store ax. Og det er jo så det udtryk, jeg skal sætte ind på y-mærkets plads. Og det her led axy kan jeg også lige regne sammen, inden jeg indsætter det. Det kommer også til at se ax skal være gang med y. Det er så det samme som at sige ax, og så indsætte y, det er det her led. Så det altså ax, der skal ganges ind i de her to led, det består af. Det skriver jeg lige op. Ja. X dx plus e minus store ax. Og vi ser så, at det kommer til at svare til, at man ganger det ind på det første led. Og til at stå a, x, e, og i store a, x, gange integralet til b af x, gange e, og det store x, dx, plus gange stadig igen ax ind, c, e, opløftet i minus store ax. Så kan jeg altså både indsætte mit differentieret eller y-mærke udtrykket, og det her udtryk har jeg lige regnet ud. Og det skal jo så gerne give b og x, så det prøver vi at se, om det gør. Og den er som sagt her, den første y, eller ja, minus a x gange e, opløsning i minus store ax gange integralet til b af x, e, minus store x, d af x plus b af x minus a x c gange e, opløsning i minus store ax. Og så skal det plusses med det her led. Det her led. Jeg kan lige skrive ned sådan her. X gang e minus x store ax, og vi har strik d af x plus a x c e minus ax. Og så er det faktisk ret tydeligt at se, at det første led her, minus ax gange e opløst i store, minus store ax gange integralet af b af x gange e opløst i store ax dx. Det første led her svarer til det her led lige nedenunder. Bare hvor der er et plus foran, og det vil jo sige, at det hele går ud med hinanden. Det samme kan man se her, der er et minus foran axc gange e opløftet i minus store ax. Her står der et plus foran. Det her led her, går også ud med hinanden, og slutligt står der altså bare, ja, b af x må så være lig med b af x. Altså er y af x her en løsning til differentialligningen af første orden her.